Hej igen. Her er vi tilbage med Carsten Kåsen, der er sindssyg i hovedet. I dag har jeg besøg med Tino i stedet for kameramand, som han er pæst dårlig til. Og kan tror jeg. Vi har fået den ære af Carsten at falde i søvn lidt på eftermiddag, som vi kan se udenfor. Og vi har Gustav i stedet for som Tino, i stedet for at være kameramand. Vi har fået sengen en lille smule rykket ud. Det er alt, hvad vi nåede, og så er vi gået herude og filmet. Okay, lad os komme til det. Kom så, Tino. Hvad fanden sker der her, mand? Hvad fanden er i gang, mand?